No te escuendas más, que estamos llegando. Pau! Har Paus kuffer, styrmand. Men jeg kan ikke finde ham. Det skal jeg nok tage mig af. Kom nu bare, Pau. Vi må ikke komme for sent til toget. Din tante er nok på stationen. Hør, Pau. Du er hjemme. Du er i din fars land. Ja, det er jo ikke helt som junglen, du er vant til, men alligevel. Synes du egentlig ikke, at Danmark ser ganske hyggelig ud, hva'? Nej. Du bliver nok glad for at være her. Han er fundet. Adios. En lille souvenir fra varmen. Tak. Vi skulle møde en frøken Bo, ja, det må jo være dem. Ja, det er mig. Er det? Ja, det er Pau, deres brors søn. Goddag. Goddag. Som jeg skrev, lovede jeg deres bror, før han døde, og tage Pau med tilbage. Han ligner jo slet ikke. Han ligner sin mor. Ja, deres bror traf hende jo derude i Vestindien. Han holdt meget af hende. Han var en fin fyr, deres bror. Altid på de farvedes side. Men desværre døde hun jo, da Pau blev født. Så nu er han altså helt alene. Velkommen. Hvad var det nu, du hed? Deres bror kaldte ham altid for Pau. Paw. Ja, det betyder pote. Det kommer vel af, at han var let på foden, når de jagede pumaer i urskoven. Pumaer? Jeg skal med. Farvel, Pau. Good luck. Du kan stikke det her ind hos skolelæreren på vejen. Se, far, der kommer hun med ham.
Du godeste er han. Fliserne, Pau. Ikke gå på det nyrevne. Fliserne. Kan I komme væk fra mit nysåede? Fødderne. Husk at tørre dem på vatten. Ja, du kan lige så godt lære det med det samme. Det vejr, det ligger ind i kraven. Nu skal det gøre godt med det varme kaffe. Ja, du har vel hverken både vådt eller tørt. Du kan stille kufferten i entréen, og jeg har ryddet tredje knæ til dig. Min bror Thomas, din far, han glemte også altid sine fødder, når han kom hjem fra varmen. Tænk, det er over 15 år siden, han var her sidst. Ja, værsgo og sæt dig. Nej, ikke der. Jeg har lige vasket den, fordi du skulle komme. Ja, det kan du jo ikke vide. Det er fra mors tid. Din mormor. Far. Er det skoven? Skoven. Det var helt varme, da jeg hentede den. Er der mange dyr? Ja, der er i hvert fald mange fugle, som spiser alt, hvad jeg sår. Skal dit æg have 3,5 minut eller 4? Ja, det er et stort problem med æg. Goddag, min dreng. Velkommen. Jo, ved du hvad, du er meget større, end jeg troede. Du skal gå i anden klasse. Vi har 2. Ja, det er min kone. Se, hun tager sig af alt det praktiske herude, og jeg tager mig af alt det upraktiske. Nu kommer han! Ja, det er jeres nye kammerat, som skal gå her i skolen. Og hvad var det nu, du hed? Pau. Ja, vi siger Pau, ikke? Pau kommer helt over fra de vestindiske øer. Og din far har lært dig at tale dansk. Ja. Kan du vise de andre, hvor det var, du boede? Så kan du komme op, Marius, og vise, hvor det ligger. Det er en rigtig god dag. Hvad kan du fortælle om de vestindiske øer? Der kommer vestindiske aber fra. Inger, kan du fortælle noget interessantere om denne øgruppe? Danmark har engang ejet nogle af øerne. Og vi var de første, der frigav næreslaverne, fordi vi synes, at alle farver er lige pæne. Alle racer er lige gode, mener du?
Anders! Hørte de ikke skud lige før? Jeg hørte som en hele to. Jeg mente, det var skytten, som dublerede. Ja, krybskytten. Min salighed, har man ikke begynder at husere her ved højlysdag. Hør, de som har deres vej her gennem skoven, kunne de ikke tænke dem at holde et vågent øje? Gerne, herr Gudsager. Men jeg forstår mig nu bedre på fisk. Ja, og krybskytten ved åbenbart bedre besked om vildbestanden end min egen skytte, hva', Knudsen? Han prikker ofte de goldrår og returbukke, som alligevel skulle væk. Nå, men jeg skal nu nok få fat på ham. Og jeg skal se mig bedre om i fremtiden. Det lover jeg, herr Gudsager. Lidt mere kaffe, lærer Jensen. Nej, jeg tager 4 kopper, det er nok. Han kommer tilbage, når han bliver sulten. Ja, det er svært, når man er rykket op med rådet og skulle plantes om i så forskellige jord. Det kender de fra deres egen havefrønbo. Ja, du har kun givet mig glæde. Så man en dreng, har han kun 2 våben og lukke sig for omverdenen eller at flygte. Det er ikke alt, der kan sættes i bord. Slet ikke en vildfugl som Paul. Tak. Jamen, hvad vil folk ikke sige? Det er os, der må prøve på at forstå ham. Husk på, at han kommer fra en helt anden verden. Kom, dreng. Skal du ikke i skole? Hvad? Hvad for tæerne? Har din tante ikke sagt, du skal i skole, hva', lille sorte? Indianerne, det var dem, der åd. Nå, skal du ikke skynde dig? Hva? Hør, Pau. Kom der drengene ved, Fred. Jamen far, det er dem, der falder ham. Ja, vi skal ingen gadeorden af her. Og kan I så komme i skole, drenge? Kom så her, Cæsar. Du kan da jo følges med din kæreste. Godmorgen, far. Godmorgen, min tøs. Nå, er det matematikken, det gælder i dag? I det dejlige vejr? Er der udsigt til TK? Nå, Jeg er hjemme igen med 12-toget. der har vi the perfect angler. Siden han kom her, har jeg aldrig savnet ål på bordet. Men måske et eller andet stykke vildt. De tror stadig, det er ham, der er krybskytten. Jeg vil have gå så. Gelé, Knudsen. Ikke forstå? Denne gang vil jeg have den i gelé. Og hvis jagten var gået ind, så ville jeg også have en lille krigga. Krybskytten! Det er krybskytten! Og her går de og kaster mistanke på en uskyldig. Mens den skyldige har hele skoven for sig selv. Hvad siger de, Anders? Hørte de skud? Den krybskytte er frækkere, end jeg troede, man kunne være. Ja, menneskekender. Det er Knudsen nu ikke. Den er der nu ikke så mange af. Farvel, herr Gudsager. Jamen Cæsar, hvad er det i vejen? Nå, Cæsar, har du fået pullen i en saks?
Nå ja. Kom så, Sita. Kom så. Dæk, Cæsar. Dæk. Hvad gemte du der? En bøsse. Nå, hvor har du den fra? Jeg fandt den her i træet. Det var da et mærkeligt sted at gemme en bøsse. Jamen, hvorfor gør du det så? Jeg? Jo, Vil du fortælle mig, at du har set mig, uden at jeg har opdaget dig? ja, mange gange, når du jager og gemmer dig for skytten. Er det ikke betjentens hund? Den sad fast i din rævesaks. Min? Jeg har aldrig sat en saks i hele mit liv. Den er jo gammel. Det må være fra før min regeringstid. Svineri. Cæsar, kom her. Kom så. Her. Så. Nej, hvad er det, Cæsar? Den forbandede krybskytte. Kom på plads. Goddag. Han slap fremme. Han har fået færden af nogen. Af hvem? Ja, det er noget tjeneste. Nå, dem kan jeg godt betro det. Godsejeren har bedt mig se efter krybskytten. Lad det blive mellem os. Det lover jeg. God jagt! Du siger det ikke til nogen, hvad? Hvad for noget? Jeg er pjekket fra skole. Nej, vi beholder begge to vores hemmeligheder. Top. Top. Ja. En jägare gick sig att jaga. En jägare gick sig att jaga. En jägare gick sig att... 18, 19, 30... Nej, 20. 20. Nej, 23 nu. Det er nok, det bliver 25, og jeg skal kun have 20. Har du nu været op og slås igen? Giv mig de bukser. Jamen, jeg skal lige... Du skal ikke over i skoven. Du skal læse lektier. Læg lige det. Ja. Nej, på underkappen. Hvad har du for? Hvad har du for til i morgen? Ikke noget. I min tid havde vi altid lektier for. I hvert fald tyske verber. Nej, du må være sød og lukke, for det trækker. Den lille nikkerunge. Nu skal han få en ordentlig vanker. Kom herud. Mig? Ja, har du ikke lyst til at være med? Jo, tak. Vi er ved at finde æg. Du ved, hvor redderne er, ikke? Du må ikke tage æggen nu. Der er jo unge i.
der rager, det er dig. Det er måske dine fugle. Så må du hellere dykke ned til dem. Nå, så du er fræk, hva'? Hvad er det, I gør? Kan eller drengen være i fred? Så han selv, der begyndte. Skal I være så mange mod en? Forsvind! Du klarer det dig fint. Hvis I så godt kan lide at slås, så prøv med en, der kan slå igen. Han har kun fået, hvad han har godt af. Kan I så skrubbe af? Min mor siger, at du godt kan sove hos os, mens din tante er på hospitalet. Fliserne, Pau. Ikke gå på det nyrevne. Fliserne. Ja, jeg kender knægten. I hvert fald kender min søn Marius ham. Så mit forslag står fast. Optagelseshjem. Må jeg så komme med kaffen? Så vidt jeg har forstået, er det i dag ikke kaffen, der er den dybere anledning til, at vi er samlet her. Det er der for pokker et barn, der gælder. Ikke halvt pund kaffe. Der er vel ingen, der har særlig lyst til at få en farvet dreng. Tag ham selv. Jeg har desværre for lidt plads og for mange børn. Hvis bare frøken Bo havde haft lidt penge. Men hun havde jo kun folkepension. Og det koster at sådan en dreng på kost. Selvom kommunen... Ja, hvad er loven, siger? Ja. Undskyld, at jeg så dem bryde ind, men jeg vil gerne tage med af, Pau. Nå, ja. Det løser jo sådan set problemet. Drengen kan jo hjælpe mig med fiskeriet. Jeg er jo helt alene om det. Han kan flytte ned til mig med det samme. Ja, nu kan du jo tænke over det. Ja. Og det skal ikke koste kommunen noget. Han mangler en kvinde i huset. Ja, det er synd, fru Hansen, at de allerede er videt til lovens hånd. Jeg tænkte virkelig kun på maden på Pau. Ja, jeg stemmer for løsningen med Anders. Ja, det er jo også det nemmeste. Men vi kender ham jo ikke rigtigt. Hvorfor kommer han, og hvornår kommer han? Han betaler sin skat, og godsejeren fortæller, at lejen for hytten falder på dagen. Ja, så er alt jo i orden. Ja, ja. Vi bliver jo nok enige over kaffen. Og så bliver den kaffe.
Skal jeg hjælpe dig ned med bukken, du har skudt? Nej, en går tystere end to. Men, ja, er det vist sikkert som er yde? Jo, reven. Ja, den er klog. Den går aldrig i flok, og helst mod vinden. Når man altid er jaget, så lærer man at hytte sit skin. Kom. Du, Anders, se sporene. Jamen, det er jo mine. Nej, de er riflede. Ja, og mine støvler er helt glatte. Se, de er helt friske. Din lille ræv. Her, reven har hugget en høne. Bande tyveknægt. Jeg kunne lugte, den havde været der. Det hedder, du fik færden af den. Kom her, vi højles dag og stjæle, mens vi er ude og jage. Hvornår hedder det at jage? Og hvornår hedder det at stjæle? Den var svær at knække. Jo, du forstår, her æges altid. Så hvis du skyder et dyr, så hedder det, at du stjæler et dyr. Hvis et dyr nu dræber mig, hedder det så, at et dyr har stjålet et menneske? Ja, det kunne det da godt hedde. Men det gør jo ingen forskel for dyret. Har du taget min øl ind? Ja. Se du på, egentlig så stjæler vi jo alle sammen. Du tager æggene, som æges af hønsene. Og ræven tager hønen, som æges af mig. Og jeg skyder ræven i skoven, som æges af godsager. Ingen ejer urskoven, og dyrene er deres egne. Hvordan ved du så meget om dyrene foran skoven? Jeg har altid levet i skoven, Paul. Jeg har selv haft et skovbrug derovre i Sverige. Lidt mere flæsk. Hvorfor har du ikke det mere? Hvad, Anders? Det er så meget til livet, man tror, man har, Paul. Det kan være en vakker skov. Det kan være en vakker kvinde. Det kan være en lille dreng som dig. Man kan have alt på en gang. Og så en dag er hun og drengen borte. Og skoven tilhører en anden. Ja. Ja, man kan miste alt, Paul. Livet kaster rundt med os.
Men man må lære at klare sig trods alt. Hvor søren er min tobak? Her, Anders. Tak. Der går så en starter. Hun er nede ved båden. Du, stil lige og hør efter, hvad hun vil. Hvad sådan går de her og løsker om efter? Hvad er det, du gør? Goddag. Jeg har fundet de her stenaldersten. Der. Jeg tror, det her er for en. Pilespids. Godt, man ikke levede dengang. Kunne du tænke dig at leve råt kød og østers? Har du smagt østers? Brækker dig, hvis du prøver. Derhen, der ligger der en hel køkkenmødding fuld af skaller. Køkkenmødding? Det var det eneste praktiske med stenalderen. De havde ingen opvask. Bare jeg havde dit hår. Hvorfor det? Fordi det er så pænt. Det er lige noget for far. Han elsker alt med forfædre og slægt og sådan noget. Jeg tror så, at jeg klipper mig sorthåret. Ja, det er sgu rigtigt nok. Så skal du gå mig i bedene som arkeolog? Arvelig belastning. Hvad er det? Dyrehår. Er de også 5.000 år gamle? Cirka. Rådyrhår? Vi har sgu da ikke skudt nogen på. Hvordan kommer de i dit lomteflade? Det må være fra Anders båd, da jeg viste dem til ham her Pau. Var mor også sådan margarinefarvet? Din mor havde gyldent hår. Du mener, at de hår skulle være kommet fra Anders båd? Ja, det er da i hvert fald ikke mine. Det er vist et meget betydningsfuldt fund, du har gjort. Det er jo kun at ramme den lille smule plet, vi ser der på skiven. Så var ingen gevinst. God aften, Paul. Nå, går det godt nu? Og du er glad for at være hos Anders? Ja. Skal man holde underkant? Bare lige på og hop. 4 skud kroner. Værsgo, lille ven, vil du ikke prøve? Jeg synes, du skulle prøve at skyde. Mange tak. Jeg vil starte, mine damer og herrer, det er 4 skud 1 krone. Værsgo, den her. Hvem fik så ret med Anders og Pau? Den unge herre vinder aftenens første store gevinst. Værsgo. Her bodes overalt. Ha? Ja, værsgo, mine damer og herrer. Er der ikke flere, der har lyst til at prøve lykken? Jamen, hold dem dog nu ikke tilbage. Tak. Kom godt hjem.
jeg kommer så sent, fordi... Skidt ved, at du kommer sent. Hvad er du kommer? Nå, den lille rev er blevet godt vort i pælsen. Det begyndte at regne. Ja. Se så, få nu den skjute af, og sæt det her ved ovnen. Så skal du nok blive varm. Mødte du nogen? Var der nogen, der spurgte dig om noget? Om mig? En af drengene stak en kniv i dækkene på din cykel. Ikke andet. Er du da ikke vred? Det hjælper aldrig nogen at blive vred. Men jeg skal nok få hævn. Den må man ofte vente længe på. Se her. Tøm det. Hvad er det? Det er min universalmedicin. Cognac. Nu skulle frøken Bu bare kunne se os. Ja, undskyld, men sådan gør vi mellem mænd i skoven. Skål. Den var varm. Det kan regne meget værre i junglen, har jeg hørt. Dyrene kan ikke lide det. Men så har de heller ingen ovn, du. Eller cognac. Så nu og der kan det have sin fordel at være til. Anders? Ja? Må jeg blive her hos dig? Altid? Kan du lide at være her? Ja. Når jeg er sammen med dig, så er jeg ikke så alene herinde. Ja, det er ikke godt at være ensom. Så er det lige med, om man er ung eller gammel. Du, så man kan høre regnen og se ilden, og har en at snakke med. Ja. Så er det fint at være menneske. Huh? Fik du den? Var skytten ude? Det håber jeg. Dæksnavs. Hvor har du hørt af Anders? Eller din plejefar, eller hvad du kalder ham? Han gik. Han er ude og fiske, ja, selvfølgelig, ja. Det var et dumt spørgsmål. Kender du den? Ja, det er en uledrille. En uledriller? Det var da et morsomt navn til kraven. Ja, det er jo under tiden nødvendigt at uskadeliggøre visse ubudne gæster, når de ødelægger ens fasankyllinger. Eller vildbestand. Men det har vel din plejefar fortalt dig. Godmorgen, herr Godsager. Det var duvendet besøg. Godmorgen. Fik de den? Hvad? Eller var skytten ude? Jeg forstår ikke, hvad de mener, herr Godsager. Nå, jeg har bare underholdt mig lidt med deres plejesøn. Så. Skal jeg ikke lave kaffe? Hvad bruger de den til? Det er ikke min. Jeg har ikke sagt noget. Jeg er ked af det, herr Nielsen.
Men jeg er bange for, at de kommer til at snakke lidt med politiet om deres færden her i mine skove. Den er fundet. Det er en gammel saks. Men stadigvæk farlig for gamle ræve. Vi så en eller anden udvej ind og anbringer ham her. Vagabond natur på kant med sine jævnaldrende har under forhørene intet vil fortælle om sig selv og plejefaren. Ja. Og psykiateren kunne heller ikke... Ikke kvæk. Men nu kan forstanderen jo prøve. Ja. Det er ikke så nemt at være så forskellig. Goddag, Paul. Og du skal være lidt hos os her, hva'? Værsgo, sætte dig ned med dig. Du skal nok få det godt her, hvis du selv vil. Jeg vil hjem. Nu skal du slå dig lidt til ro her. Er der noget arbejde, du særligt kunne tænke dig at lære? Hvad siger du til gartneri? Det er da godt arbejde. Jeg vil hjem til min plejefar. Den tanke er nu bange for, at du kommer til at slå ud af hovedet, min dreng. Må jeg ikke godt komme tilbage til Anders? Anders Nielsen er frakendt retten til at have dig. Paul. Vil de tage med den nye ankomne? Ja. Kan du tage dine ting med? Farvel, Paul. Det skal nok gå fint. Hør, Paul. Du har hele natten til at drømme. Hvor er din tang? Jeg havde den lige. Er der nogen af jer, der har set tangen? Nej. Jamen, hvor er den? Jeg må have tabt den. Du har ansvaret for det værktøj, der bliver udleveret i dag. Næste gang slipper du ikke så nemt. Hent så en anden. Du er idiot, hvis du prøver det. De har fanget dig inden aften. Vi er et par stykker, der har prøvet det. Siger du det? Nej, selvfølgelig. Men det er smadderdumt. Har du set, hvad Pau er blevet af? Har han ikke været herude? Nej. Nej, vi har endnu ikke fundet ham. Vi har gennemsøgt terrænet, men han må have været meget hurtig.
Ledte de efter nogen? Døren stod åben, og de kom tilfældigt forbi? Ja, netop. Jeg har ikke noget at skjule. Nej, selvfølgelig. De kom måske før de inkasserer resten af min bøde? Ja, netop. Ja, det kniber naturligvis, når man sådan har måttet lukke forretningen og miste sin lille kompagnon. Jeg har jo sagt, at Per ikke var med i det. Ja. Hører de noget fra drengen? Nej. Så ved de ikke... Hvad? Hvordan han har det? Hvordan skulle jeg vide det? Nej, selvfølgelig. Nej, her, prøv min. Værsgo. Se ned. Må jeg byde dem på en lille totte? Sit på plads. Jeg skal nok fange ham. Hallo, Marius? Hvad er der sket? Hvad er det, der er på færre? Det er politiet. De er efter Torv, der er flygtet. Herregud. Han har gemt sig over i laden, men han slår væk. Men de skal nok få fat på ham, for de har blodhund med. Bare du var lige så dygtig til at sprede møg, som du var til at sprede rygter. De skal lige have en lille totte til. Nå, ja tak. Pau, er du stukket af? Jeg vil hjem. Jamen, lille Ræb, det går ikke. Man kan ikke sådan stikke af. Jeg var så bange for, at de har sat dig i fængsel. Fængsel? Jeg slap med en bøde. Pau, du kan ikke blive her. Var jeg ikke god til at hjælpe dig? Du sagde, jeg var så god til at finde spor. Lille Ræv, du forstår samfundets love. Det må man rette sig efter. Du må tilbage. Det vil jeg ikke. Ja, man kan ikke selv bestemme, hvad man vil. Jamen, du er da voksen. Du kan jo bestemme over mig. Der er jo Cæsar. Han må være stukket af. Den skal jeg nok tage med. Det nytter ikke, Pau. Hvorfor har du ikke sagt, at betjenten var her? Pau, jeg kan ikke hjælpe dig. Du må tilbage. Kom så, min ven. Du må ikke rige med så lange sting. Det har jeg lært jer, ikke?
Ja, det er let nok for dem at komme her og bede mig om at gøre noget. For pokker, det er der deres skyld, at han sidder. Hvor han nu er. Det ved jeg. Det er jeg for dum for. Og så skulle jeg, i hvis skov de begge har drevet ulovlig jagt, hjælpe dem. Hvem ellers? Hvem ellers? Det er jo deres skov. Javel, ja. De mener altså, at man er medskyldig i krybskytteri. Fordi man har en skov. Skoven er Pavs hjem. Min skov? Alle skover. Og siden det blev forbudt med at have ham, er det ingen her, der har tilbudt ham noget andet hjem. Men folk har vel nok deres egne problemer. Måske er det, fordi han er farvet. Farvet? Det har jeg slet ikke tænkt på. Men det er der ikke noget problem her i landet. Ikke før man får det ind ad døren. Det er sgu ikke nemt at blive klog på. Fordi han cigar? Nej, tak. Hvad fik dem egentlig til at slå dem ned her? Jeg er undskyld, jeg spørger så direkte. Jeg kan desværre ikke svare dem lige så direkte. Men skulle de selv kunne blive på et sted, hvor de har mistet alt? Hus, kone, barn. Nej. Det kan vel være svært at begynde forfra. Ja, man tror, man kan løbe væk fra sig selv og sin fortid. Men det går ikke. Så knytter man sig til en lille dreng, som man så bare kan gøre ulykkelig. Godnat, herre godsager. Godnat, herre krybskytte. Ja, det må de godt kalde mig, selvom jeg har nedlagt embedet. Kan de selv finde ud? Ja. Far, jeg kan godt lide ham, Anders. Hvad? Har du lyttet? Du har selv sagt, at jeg skulle lytte, når de voksne taler. Ja, men jeg har også sagt, at du skal gå i seng. Det gik jeg også. Nå, gå så. Så går jeg igen. Jeg skulle aldrig have forladt Afrika. Nu laver de farvede optøjer igen. Times er dybt bekymret. Nå, så London nu også stilling til Pau. Man rækker næverne en lille finger, og så tager de hele Afrika. Times er dybt bekymret. Jeg skulle have været blevet på min post. Jeg troede, du var gået til ro, onkel Frans. Hvor kan man sove, når hele Afrika vågner? Godnat. Sov godt, onkel Frans. Hvad har du tænkt dig at gøre? Man kan da ikke tage sig af alt. Du kan jo nøjes med Pau. Kan man da overhovedet ikke diskutere andet her om den knægt? Var det da ikke ham, du tænkte på? Den sag er gennemdebatteret. Afsluttet. Du taler ligesom om, du var i Folketinget. Hvis ikke du var så gammel, så lå du her over mit knæ. Hvorfor er det ærede medlem så frit? Jeg kan blive så gal over, at andre kan bede mig om at gøre noget, som jeg ved, jeg selv burde have gjort. Vil det sige, at du overvejer at lade sagen Pau gå i udvalg? Hvis ikke, at du lægger i din sag i løbet af 1 minut, så... Hvad så? Ja, det ved jeg sgu ikke. Godnat. Du, mit allermest ærede medlem. Godnat, far.
Fremmede dreng. Nej. Har du hørt det, far? Pau er flygtet igen. Hvad siger du? Ja, så har han vel søgt ned til Anders igen. Nej, det har de været. Han er sporløst forsvundet. Hvor dumt. Jeg forstod ellers på forstanderen, at han var faldet til ro. Har du da, Rene? Ja. I lod mig jo ikke i fred. Og jeg fik at vide, at Pau har det godt, så han er kommet i skrædderlæren og sådan noget lignende. Pau? Skrædder? Ja, det sagde jeg sgu også. Nå, men nu kan det jo være lige meget. Nu er det jo for sent. Vi skulle have gjort noget for længe siden. Vi? Se, når du siger vi, så er det altid mig, du mener. Hvad gør du selv? Du galopperer gennem tilværelsen. Se hellere find skytten, og så sender ham op til mig. Javel, herr godsejer.
lille Riv? Ja, den gør ikke noget. Forlåt at spørge, men er der noget nyt om Paul? Politiet hælder til den anskuelse, at han har sneget sig ombord i et skib. Nå, så man har indstillet eftersøgningen? Ja, rygte vil vide, at en havnearbejder har set en farvet dreng gå ombord i en liner. Så skulle han virkelig have prøvet på at komme tilbage til Vestindien? Ja, det var det bedste for ham. For os alle sammen. Jeg vil gerne, at de skal vide, at jeg fra første stund var imod, at de fik Paul. Ja, det viste sig jo, at de fik ret. Inger, kom. Ja, mor. Jeg vil også gerne, at de skal vide, at selv en lærer kan skifte mening. De skulle have beholdt Paul. Jeg må takke for tilliden, men hvad hjælper det Paul nu? Og her går jeg og lærer mine børn af farvede folk og hvide, de er lige gode. Efter det med Paul begynder jeg at tvivle på, om det er rigtigt. Hvad så? Jeg er bange for, at det er os, der har en hel del at lære, før vi bliver lige gode. Værsgo at spise.
Forbaskede ren. Ren kommer her igen. Godmorgen, Knudsen. Vil de tage den med de andre? Vi mødes som sædvanligt ved båden, ikke? Godmorgen, Frans. Godmorgen. Ja, værsgo, de herrer. Værsgo. Tak. Ja, her ser vi. Ja. Tak. Hvad er det? Skal vi lægge sig vat? Ja, morgenluften er kølig, onkel Frans. Også lidt til general. Det minder mig om en morgen ved Lake Victoria. Jeg sad på min jagtstol. Jeg vidste ikke, I skulle afsted så tidligt. Tager du med alligevel? Ja, jeg skynder mig. Ja, det ser man tydeligt. Jeg sad som sagt på min jagtstol ved freden af Lake Victoria. Nu skal jeg høre.
Det var bøfler, det galt den dag. Og der sad jeg på bredden af Victoriasøen. Apport, apport! Kaster, forluks! Alle, alle, alle! Allez, allez, King! Det var fint, det var godt. Og der sagde jeg, omgivet af rasende elefanter. Så du det? Jeg så en anden skud an. I hvert fald så hørte jeg en. Paul! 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 Goddag. Hvad laver de her, Anders? Jeg har taget mig den frihed og støtte øen rundt for at jage andene over mod land. Så godsager behøver ikke gøre sådan nogen ulejlighed. Her findes ikke en eneste. Det var mærkeligt. Det plejer at være deres yndlingsplads. Hvis de vil følge mit råd, så... Jamen, det vil jeg ikke. Ser de, jeg kender jo også min egen skov. Og ænderne ved, hvor de kan søge dækning, og her på øen kommer der aldrig et menneske. Ikke en and. Hvad? Den faldt inde på øen. Apport. Jeg kan hente den. Ikke tale om. Det er da den halve fornøjelse. Far, så bader jeg imens. Ja vel. Men de må da jo ikke skyde over træerne. De skal ikke fortælle mig, hvad jeg må og ikke må. Se der! Der var ham Paul, der flygtede. Vi må efter ham. Skynd dig! Hej båden, så har jeg ham. Jeg kan ikke! Båden! For søren! Han stikker fra os! Skynd dig! Jeg tror, den anden anfald derovre. Tror de det? Hvad er det, hunden har fundet? Hvad er der snart? Hvad er der? Hør, hvad pokker er det? Et skydeskjul. Og hvad er det? Det er jo odder. Jeg troede ikke, vi havde flere her på distriktet. Kender de noget til det? Ja.
Det var altså derfor, jeg ikke skulle med herind. De har altså ganske roligt gået og fortsat deres krybskytteri herfra. Ja. Ja, det nytter jo heller ikke at nægte, når indicierne ligger her og flyder. De skal slippe for at få politiet indblandet denne gang. Men de må forsvinde herfra. Forsvinde? Ja, fra hytten og skoven. Snavs, kom her! Far! Far! Jeg har lige set Pau, han er på vej herind. Pau? Ja. Jeg forstår. Ja, jeg var vist lidt hastig før. Jeg har en bredere ryg end Pau. Jeg forstår. Skytten og mig jo så efter ham. Der kunne jeg godt tænke mig at lægge mig imellem. Hvad siger de, Anders? Jeg næler med frivillig. Kom her, kom. Lirev, det var godt. Gem dig, gem dig. Du må ikke sige et ord. Han er ikke. Se her, han har stjålet en kylling. Du kan være ganske rolig. Vi skal nok få fat i ham. Vi trænger vist til en lille luftetur, hva'? Hør, hvad sådan var det? Kan du lade den være? Vil du komme ned, du? I får mig aldrig ned. Vil du komme ned, din? Er du for at skulle havle i rumpen? De tager vist fejl af vildtet. Det er andejagt, vi er på. Jamen, godser, jeg har lige fået... Ja, de har fået dem en ordentlig forkølelse, det kan jeg høre, ja. Har de været i vandet? Det er ham deroppe, der... Hvor tør de våge, hvor giver herre skylden for deres forkølelse? Se, de hellere komme hjem og få noget tørt tøj på. Jamen. Forsvind. Javel. Ja, og du med. Vi lige vil fange ham, nikkeren. Hvem sagde du? Ebben. Vil det ærede medlem lige holde mine briller? Den sad, hvor den skulle. Pau er sovet, jeg henter lige båden. Anders! Anders, kom lige her. Apport snavs. Anders! Vi må se at få opklaret det her. Jeg vil have godsager. De fastholder altså, at de har fortsat deres krybskytteri fra dette skjul her. Og at de ingen medhjælpere har haft. Absolut ingen her godsager. Og de har oven i købet den dristighed at holde høns. Og odderen her, det er et meget kostbart skind. Denne gang, der undgår de ikke fængsel. Hvad? Fængsel? Ja, det er meget alvorligt. Det er en meget alvorlig sag. Det er mig, der gjorde det. Er du her, Pau? Anders kender slet ikke alt det her. Det er min hytte, og det er min kylling. Jeg tager også en høne fra Anders. Vil du fortælle mig, at du har narret den gamle ræv der? Ja. Der traf de deres overmand, Anders Nielsen. Så forstår jeg bedre, at du ikke har brug for nogen. Men det kunne jo være, at der var nogen her, der havde brug for dig. Det tror jeg ikke på, og jeg vil ikke væk. Det bliver snart vinter. Når dyrene kan klare sig, så kan jeg også. Der er varmere over hos Anders. Jeg har min hytte. Den kan du beholde alligevel. Jamen,
Skal I da ikke tilbage til... Jeg får brug for dig her i skoven. Og så kan I to krybskytter jo passe på hinanden. Det er måske alligevel menneskekender. Måske. Nå, Pau, hvad siger du så? Vil du blive deroppe i det træ? Eller vil du komme ned og give menneskene en chance til? Kom så, Pau. Men min rev, I må ikke skyde den. Nej, den skal også beholde sin frihed. Hov, det var min and. Hvor skal du hen, min rev? Til skoven, hvor den hører hjemme. Og vi går også hjem, lille rev.